Jeg kan mærke mit hjerte. Mamma þín hóra. Fæ mér 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bjóra. Finn ekki. Jeg hedder Oscar. Det ved jeg allerede godt. Og det her, det er... Jeg er ordblind. Der er et spørgsmål i hatten. Så nu tager jeg et spørgsmål, inden jeg går amok. Question for Oscar. Do you have a man crush on Lars? Hvem er det nu Lars er? I can neither confirm or deny. Er det ikke sådan, man siger det? Rykstydur svapits vart finst per min islenski. Er det islandsk? Ja. Så fucking Google Translate. HCTR allt CMD rökstutu svagpittus finnst per íslenska ríkisstjórnina og ætti nýja stjórnarskráin að vera tekin í gildi. God bless Ísland. Gud velsigner Island. Gud velsigner Island. Altså Gud velsigner Island. Oscar! Tegn en sej dinosaur. Og så cutter vi dinosauren. Kan vi godt sådan noget? Kan du sådan noget? Kan vi godt scanne den ind, og så sætte den ind, så den sådan kan du så også sådan sætte den ind over, så den sådan svæver sådan? I have a cross on Frederik with the cool boots. Everybody loves Frederik. Most likely to check in the sauna. Jeg skulle sige Frederik og mig, men ikke. Så vou falar que vou tentar fazer as tags. Kan vi godt have det med? What animal do you think you can take in a fight? A brown bear. Altså en brun bjørn. Fordi, ikke, så rejser den sig op, ikke? Du ved, står sådan her. Og så er jeg lige i maven på den. Ordentligt slag, ikke? Og så går den sådan her ned, ikke? Og imens den lige sådan går ned det med, så hopper jeg op på ryggen af den og tager den i kvælertag og holder stramt fast, ikke? Indtil den fucking passer out. Alright. Snuspause. Hej, du snakker med Oscar. Hej Oscar, det er fortælling. Ja, hej. Ja. Jeg tænker, det går ja, jamen det er mig, der takker. Godt. Ja, hej. What the fuck? Det var lige min tandlæge. Most likely to in the sauna. Mig og min hånd. What is one real honest thing you wish you could talk to your friends about? I have no friends. That's not fucking true. Du er ikke min ven. What the fuck? Min telefon 4 forældre. Fuck, jeg ved ikke. Jeg føler, at jeg kan snakke med mine venner om mange ting. Ja. Sådan det, men det kommer meget... Du ved, kender du det med ikke? Man har sådan venner til forskellige ting at snakke med dem om. Du ved, man har en ven, man ved. Jeg får ikke noget ud af ham hende og begynder at snakke om det der. Men sådan noget, hvis man... og så har man venner, man tænker, det er sådan mine venner, jeg bruger til dybe snakke. Ja. Det lyder som om, man misbruger sine venner, men du ved godt, hvad jeg mener, ikke? Man føler sådan, man kan have forskellige ting med sine forskellige venner. Forgive me, Father, for you have sinned. Give a confession. Juicy, please. That's too juicy. Okay. Fordi jeg sådan, så godt er det bare sådan i mellemsætning, så er jeg sådan... Jeg har engang, det er faktisk, hvis jeg fortryder én ting lidt, så er det det her. Dengang jeg arbejdede ude på Street Armor. Og så er der en af dem, der siger, ved du, vidste du godt, at Englerød har fået lavet silikonebryster? Altså silikonebryster. Fordi i min lille 16-årige hjerne dengang, der fik man kun lavet silikonebryster, hvis man ville have dem store. Ikke hvis man var ked af, at de hang lidt eller noget. Så jeg går ind og kigger hende lige i øjnene. Jeg bliver bare lige nødt til at høre. Har du fået lavet silikonebryster? Og så var sådan, ja. Og det eneste, jeg bare får sagt der, det skulle da ikke særlig vegansk. Og så vendte jeg mig om at kigge. Give it a
fucking shite being Scottish. It's shite being Scottish! Do a dance at assembly. Videre. Get some help. Fuck, jeg savner maden på psykiatrien. Der genvandt jeg virkelig min kærlighed til hårdt brød og kold lasagne. I put the frog and the slug in Peter's and Gustav's room, and I don't feel bad about it. For helvede, lad være. De kan ikke engang finde ud af at passe på deres koala, og de giver hinanden klamydia. Oh no, Cleo. Hvor kommer klamydia? Altså, hvordan får koala overhovedet fucking klamydia? Det må være fordi, der er en sick fuck, der på et tidspunkt har gjort det eller andet klamt. Make a original S-W-A-N. Swan. Nå, det kan jeg ikke... Nej. Det er ikke Nice. Snuspause. Drink a water jug of milk. It's fucking shite drinking milk. Fuck. Er du klar? Halfway der. Næste spørgsmål. Ej, nej. Igen. Jeg er færdig nu. Jeg tror snart, du bliver nødt til at ringe 112. What? It was at this moment that he knew. He fucked up. Efter en kort pause, så er vi tilbage. Jeg tager lige af her, det går fandme pik med øjens. How do I get a good life? What is a good life? A good life is what you make out of it. Hvordan forholder man sig til, at når semesteret... Et spørgsmål om, hvordan man forholder sig til, at man nok ikke kommer til at snakke med sine venner igen, når semesteret er slut. Så det er nok ikke dine venner, hvis ikke I snakker sammen, når semesteret er slut. Help me raise up Maria. Maria har en kæreste, så lad være med det. I wish not, though. Make a music video til Boingo Noinko. Have you ever been on live television? Well, apparently I have a few times now. Well, apparently I've never been on live television before. What is your favorite pride flag? Den der med hundepoten. Det furry flade. Vidste du ikke det? Din amatør. I get invited / et eller andet to a lot of fun activities with my dormitory friends, but I don't know if they do it because they like me
Because they feeling like they have to. Don't make no fucking sense. Thing you wish you could have done differently in your life. Nothing. Because I like the person I am today, and everything I have done have made me this person. Okay. So don't regret shit. Your favorite toe? I hate toes. De er fucking ulækre tæer. Bin look for like, yeah. Imagine yourself in a hole. You have one arm and there is a big beetle bug to keep you company. You also only have half a leg. Would you rather use the bug as a leg or an arm? A arm. Because then I can pull myself out of the hole. Jeg tror, det er nemmere med en arm, end det er med et ben. Women suck. I don't like them. I only like men. Nå. Hvad var det? Vi slukker lige her. Tak for den her omgang. Nej, vi skal huske lige. Hvad er din fucking idiot? Værsgo, jeg vil gerne hjem snart. Hvad sker der for Bro i dag? Alle har bare ramt psykosen. Tak for i dag. Good soup. Jeg gider ikke filme mere. Stop. Mamma þín hóra. Fæ mér 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bjóra.